da vi vælger at købe den i, tilbage i 2006, der var det ham, der solgte den til os. Det var den største, den er solgt til dato. Så efterfølgende, da vi overtager, der sætter vi lidt mere på den, så vi kommer op på 26 meter. Og de siger stadigvæk, det er den største, de har solgt til fisker, som der er til fisk i Danmark. Vi har alt fra makrel til brosme, havkat og sej og lange og alt sådan noget ting. Og så har vi en masse skaldyr ind også. Og vi får fra, altså vi har fra stor del af Danmark, og så har vi også noget fra udlandet af. Ærlighed om, hvor råvarer vi bruger, så skal det være en god kvalitet, vi bruger. Altså, vi går og kompromis, når vi kører på auktion og noget. Jamen, siden jeg var 7 år, der har jeg hjulpet min far med at ryge herop. Altså, jeg er født og opvokset. Min far startede i 69, og der var jeg så lige født i 69, hvor de startede op. Og så efter, som det blev udvidet det ene, altså, og jeg blev ældre og sådan noget, så synes jeg, det er sjovt at gå rundt sammen med min far hernede og gå og kigge på ting. Og så lærer han mig lige stille at ryge, og så begynder jeg at passe røgeovnen for ham. Rygning af fisk, det har stadigvæk en interesse, og jeg synes, det er spændende. Og også at finde nogle nye produkter og nogle nye krydderier til, og sådan noget, det kan jeg godt lide, ja. Det er ved at være en stor virksomhed. Altså, vi har jo vores røgeri og fiskbutik, så har vi en spisested til os, og så har vi 2 fiskbiler, der kører rundt og sælger fisk ind i land. Jamen, i lavsæson der er vi cirka 30 fastansatte, og i højsæson der runder vi 65.